Mine venner siger, at de ikke vil lege med mig mere. Hvad skal jeg gøre? Er du syg, Ab? Nej. Hvor han møder en afskyelig mand, og hvor han barberer nogle bjørne. Det er rigtig... Det er en rigtig dum i øb. Man må ikke barbere en børn. I må altså... I må... Ja, okay. I dusk på dyret, se selv. Ja, er der noget at sige til, at man har det rart efterhånden?